Hej, jeg hedder Peter Dam, og jeg har Peter Dams designstudie. Jeg har været så heldig at få lov til at tilrettelægge en ny frimærke for PostNord omkring danske skaldyr. Det er ikke noget, man sådan fremrettet måske kan leve af, men det, man kan leve af, det er illustration, og det er det, jeg gerne vil. Klarende tegning er tegninger, som forklarer komplicerede ting på en enkel måde. Det kan for eksempel være, hvis du siger stol til mig, så har jeg en tanke inde i hovedet omkring, at en stol, det er sådan en størrelse her. Men du har måske en anden stol i tankerne, som ser sådan her. Vi har jo alle sammen forskellige referencerammer. Og når man så tegner det, jamen så går der lige pludselig op for mig, at din stol ser sådan ud, og min havde kun tre ben. Og på den måde så bliver man klogere på, hvad hinanden mener. Og på den måde er det problemløsende og dialogskabende, og det er det, jeg synes, der er interessant, også i forhold til erhvervslivet. Så hvis man sidder derude og har et eller andet, som kræver en forklaring, så lad mig tegne det.